Jeg tænker på Safridou. Safridou? Safridou. Safridou, ja. Safridou? Helt klart Safridou. Det der? Det er Zulu. Det der er rigtig gode trommer. Og Safridou på scenen i Skanderborg til et brag af en koncert. Thank you.
Amaretto. Og næste nummer, det er her. Steak food. Hold kæft, hvor er I bare gode.
Ja, tak for i aften. Skal vi have mere? Hvad siger I, drenge? Thank you.
Okay, Skatteborg. Er I klar til ølsakken? Thank you.
så er vi faktisk nået til aftens sidste nummer. Jo! Jo! Og det bliver altså det nummer, der hedder Everything. Tusind tak for det. We'll be right back.
Thank you.